Her er en arbejdsplads. Her er Madsen. Han har arbejdet hårdt og har lige fået fri. Madsen vil rigtig gerne mange ting efter arbejde, blandt andet være mere sammen med kæresten. Madsen er ked af, at han bruger så lang tid i supermarkedet, især i køerne og på at finde noget spændende at spise. Madsen har fået en genial idé. Alle opskriftens ingredienser pakket i de rette mængder, lige til at tage med hjem direkte fra arbejde. Du undgår turen i supermarkedet midt i ulvetimen og får et spændende måltid uden madspild. Et samarbejde med virksomheden, en sundhedsfremmende ordning, kan være med til at skabe et godt arbejdsmiljø. Tilbered retten let ud fra opskriften, eller følg videokokken via en iPad og få tips med på vejen. Beregninger viser, at madspildet svarer til ca. 20% af fødevareudgifterne. Hver person producerer ca. 60 kg madspild om året. Få mere tid med familien efter arbejde og bliv inspireret til at lave god mad.